Telefonjoke-podcasten er sponsoreret af Hotels25.dk. Det er Mulle. Goddag. Goddag. Marie-Louise Rabeck Andersen. Ja. Det er dig. Ja, det er det. Mulle, siger du? Ja. Okay. Mit navn er Gert Arnfeldt. Jeg ringer fra DKPVV. Okay. Det kriminalpræventive vejvæsen. Du har lige fået kørekort. Ja, jeg bestod den 8. Ja. Det kommer vi til at få tilbage. Nå. Fordi vi har netop modtaget nogle billeder af dig, hvor du kører før den dato. Okay. Hvad er din kommentar til det? For det var ikke en skolevogn. Nej. Det var... ja, hvad skal man sige? Øvelse? Nej, det hedder det jo ikke. Nej. Det må man jo ikke. Hvad vil du kalde det? Det ved jeg ikke, hvad man kalder sådan noget. Det er jo klart ulovligt, kære ven, ja. Kære Mulle. Ja. Det er en kraftig forseelse, det her. Ja. Det sidste, jeg tjekkede her for et par måneder siden, der kostede det 7.000 kroner, den her forseelse. Okay. Og så kan du starte på en ny undervisningsomgang her om et år. Okay. Hvordan kan du finde på sådan noget? Og så lyder det ovenikøbet som om, at det morder. Nej, overhovedet ikke. Det er det ikke? Nej, overhovedet ikke. For jeg bryder mig ikke om, at der er nogen, der griner op i mit åbne ansigt. Mm-mm. Nej, det var jeg slet ikke. Desuden så vil vi bede dig om at komme ind og gøre rent på stationen. Ja. Vi skal holde julefrokost i aften, og der vil jeg gerne have, at du kommer ind og gør rent inden. Ja. Og kommer og rydder op i morgen tidlig. Okay. Har du mulighed for at blive i aften også og hjælpe os med at servere? Det ved jeg. Jeg vil muligvis kunne nedsætte din bøde til 6.000, så. Okay. Ja. Jeg er helt fra den. Og så hvis du så ovenikøbet vil lave et lille... stripdansenummer, så kan vi sætte ned til 5.000. Hvad siger du? Hvis du vil lave et stripdansenummer til vores julefrokost, kan jeg sætte din bøde lidt ned. Hvad? Ej, okay, nu er jeg... Hvad snakker du om? Vi skal holde julefrokost i aften her på stationen. Ja. Og der spørger jeg, om du vil komme og hjælpe med at servere, så kan jeg sætte din bøde 1.000 kroner ned. Og så siger jeg, hvis du vil lave et stripnummer, så kan jeg sætte din bøde ned til 5.000. Ej, hvad er det for noget? Det er da et forslag, hvordan du får din bøde finansieret. Det er da fuldstændig amoralsk. Altså, hvad har det med noget som helst at gøre? Amoralsk? Hvad er det for noget? Hvad amoralsk er der i det? Konstruktivt forslag. Du er studerende formodentlig, så kan du vel godt tænke dig at slippe lidt billigere? Nej, det er jeg godt nok ikke interesseret i. Det skuffer mig meget. Ej, undskyld, hvad er det her for noget? Hvad er det, du ikke har forstået? Jeg synes, jeg har udtrykt mig meget klart. Ja, at jeg skal komme og holde et stripdance, ja, til en julefrokost. Er det ikke meget konstruktivt? Konstruktivt? Vi må være lidt kreative herop til jul. Er det noget, du har optrådt med før? Nej, altså... Hvad er det her for noget? Hvad handler det om? Det, godt... det handler om, at du kører bil uden, ja, kørekort. Men det har ikke en skid med stripdance at gøre. Nej, men du får en bøde, ikke? Og hvis det er sådan, du vil komme og strippe lidt for os, så kan du slippe lidt billigere. Men det har da ingenting med hinanden at gøre, om jeg kan slippe billigere for en bøde, hvis jeg kommer og Vi trænger til noget underholdning, og jeg sidder i fest... Underholdning, det er jeg overhovedet ikke. Jeg sidder i festudvalget og vil gerne lave lidt for mine kolleger. Jeg tænker, at jeg lige kunne kringle den vej. Nu gider jeg slet ikke snakke med mig. I øvrigt med hensyn til underholdning, har du hørt, at der er kommet sådan en ny CD med telefonjokes? Nej! Hej, mit navn er Palle Bo. Nej, det er en løgn. Hvad så, Mulle? Ej, for fanden. Ej. Ej, nu er nej. Ej, det sker jeg ikke. Dennis, han har sendt en e-mail til mig. Nej, det er løgn. Nej, ikke nej. For katten. Ej, det er løgn.